Hej, det er Brian fra MySnacks. Velkommen til MySnacks TV. Jeg står her med Peter, og vi er kommet til Hammessen. Hvad er dit formål med at tage til Hammessen? Jamen, vi skal nok have lidt dyr med hjem jo. Lidt borer, tror jeg, det ender med i dag. Lidt peltuma har jeg vist også kommet til at rode mig lidt ud i. Så det bliver spændende. Du har simpelthen bestilt hjemmefra? Ja, jeg har faktisk brugt alle penge hjemmefra, så det bliver sådan lidt kedeligt at gå rundt derinde. For jeg har 4 aftaler, det er det. Hvad dyr har du ellers derhjemme? Jamen, jeg gør mest lige lidt borer, og så har jeg lidt kongesno, og nej, lidt kornsno selvfølgelig. Og ja, det er sådan lige det, der er derhjemme lige nu. Har du været på messen mange gange? Jeg tror, det er 5. eller 6. gang. Måske 7. Ja, sådan, det plejer at være, man plejer at køre hernede om natten og ikke sove, og så det plejer at være sådan lidt... Det er bare sådan en svag tog, når man kommer hjem, og man har været hernede, så tager du dyr derhjemme. Så. Nu er det 50. gang, at de afholder den her messe. Har du været hernede på sommermessen før? Nej, det har jeg aldrig. Jeg har et enkelt gang i marts, men ellers plejer jeg at tage til decembermessen. Der er ikke så mange mennesker. Så. Er der stor forskel på, hvornår man tager hernede? Ja, tidligere har det været sådan, at martsmessen har været vildfanget dyr, og så septembermessen, der har været rigtig mange opdrætsdyr. Og så i juni og december har været de lidt mindre messer, hvor folk ikke rigtig har fået det helt store ryk ind af opdrætte unger, eller ved at være slut på sæsonen. Så decembermessen plejer man godt at kunne lave nogle gode handler hernede.
Sommersmessen synes jeg var meget god. Det er første gang, vi har nede her til sommer, og det bliver i hvert fald ikke sidste gang. Godt nok er den ikke lige så stor som de andre messer i september. Det er jo kun en halv mindre, men det tager vi. Den er god. Der har været rigtig mange fede dyr, som vi ikke har fået både på i marts og i september. Så det. Sommermessen, den bliver fast. Så skal vi bare have bussen til at køre til hver sommer, så det bliver det. Fandt du noget spændende dyr at tage med hjem? Ja, det gør jeg jo altid. Jeg har købt for 30.000, så der er kommet lidt med hjem, både slanger og knæler og skildpadder og noget fireben og noget øgler og alt muligt, så det er der. Hvornår laver du hamturen igen? Vi satser på, at vi kaster den ud allerede nu, at der er åben for september. Vi har jo 6, der er betalt allerede nu til september, som der er både betalt den her og også meldt til den anden. Så der er jo åben for tilgang til ham her den 14. 9. Yeah.